Det nye administrations- og sundhedshus, det skal bidrage til at styrke en bedre anvendelse af kommunens administrationsbygninger. I tråd med byrådets byprofiler, så skal Helsing stadig være drivkraften for erhvervsudvikling og et centrum for byudvikling i kommunen. På sigt så er det målet, at byen skal udpeges som regionalt center i en national planlægning for hovedstadsregionens bystruktur. Det nye hus, det er svaret på nogle af udfordringerne, men også ønsker til fremtiden. Og først og fremmest, så skal det frigive penge i kommunens budget, så der bliver sparet lidt penge, så der er lidt mere til velfærd for borgerne. Vi forventer at kunne spare ca. 4 millioner om hvert år, fordi vi kan opsige lejeaftaler og afhente bygninger og lokaler, som bliver tomme, når vi flytter ind her. Vi samler jobcenteret og genoptræning her, som i dag er i huset på Bymosvej. Vi har solgt i lejehuset på Birkevang, og vi har givet leje, hvor sociale indsatser, sundhed og omsorg og PPR bor i dag. Også tandklinikken i Græsted kan vi få solgt. Jo færre kvadratmeter bygninger vi har rundt omkring os, ja, jo flere penge skulle der gerne blive til kernvelfærd. Derudover der har vi ønsket at skabe nogle nye rammer, der udnytter pladsen optimalt, og som understøtter det tværgående samarbejde. Op imod 400 mennesker i Gribskov Kommune, ansatte i kommunen, kommer til at bruge halvdelen af deres vågne timer her i huset. Så det er en stor opgave at skabe nogle gode rammer. Vores fokus er samtidig været at komme i mål med byggeriet inden for budgettet. Og der ved vi jo også godt, at det er specielle tider i øjeblikket. Verden er jo ikke sådan helt, som den skal være. Der er lidt uro. Men vi bruger ikke penge på nyt, hvis det gamle fungerer. Vi genbruger inventar for vores nuværende bygninger, hvis det giver mening. Vi køber nyt, hvor det er nødvendigt. Men det er også vigtigt, at en offentlig bygning er pæn og repræsentativ, for det er jo et sted, hvor borgerne skal inviteres ind. Til dagligt skal det være et åbent hus, som vi deler med borgerne. Vi ønsker ikke, at det kun skal være for kommunens administration. Det skal også være åbent om aftenen, med forskellige aktiviteter i de mange lokaler. Der har i løbet af byggeprocessen og i planlægningsprocessen været afholdt møder, hvor vi har fået borgernes input til, hvordan det kan indrettes fornuftigt for at imødekomme forskellige ønsker. Og så selv er jer som borgere, fordi det her bliver jo et projekt og et hus, som har rigtig mange forskellige brugere. Det bliver en arbejdsplads for om til 400 medarbejdere i kommunen, men det bliver i høj grad også et hus til borgerne. Netop rummer en rigtig stor mængde af forskellige borgerrettede funktioner. Det vi står her lige nu i det her rum, det er, kan man kalde, hjertet i bygningen. Det er det, der kommer til at hedde borgertorvet. Og det er der, hvor man kommer ind i huset, både som medarbejder og som bruger bygningen, når man ankommer. Rummet her, det er egentlig tænkt som sådan et pulserende fællesareal, som forbinder alle de tilbud, der er i bygningen. I det her centrale torv. Det har været vigtigt for os i designet hos Ville Lauritsen Arkitekter at sikre, at vi skaber et hus, som er imødekommende, og hvor man egentlig føler sig godt tilpas allerede, når man træder ind ad døren. Vi har haft meget fokus på at skabe synlighed mellem de forskellige funktioner, der er i bygningen, og også en god overskuelighed i ankomstsituationen. Som nævnt, så er der rigtig mange forskellige funktioner, og tanken med bygningsdesignet, det er som sagt, at alle mødes her på torvet. Det er herfra, man finder sin vej rundt i huset. Og jo længere ude i bygningen man kommer, jo mere roligt bliver der, både for medarbejdere, men selvfølgelig også for de brugere, der har deres daglige gang. Så man kan sige, at vi har ligesom en zonedel i bygningen fra centrum her i hjertet af huset, hvor alle mødes, og så ude i de forskellige borgerrettede tilbud, der er. Den organisering har også kan man sige, overordnet givet det arkitektoniske hovedgreb på bygningen. Som vi lige hørte, det er 7.500 kvadratmeter. Det er et stort hus. Vi har været meget bevidste om at prøve at skalere det her hus ned, således at det faktisk kommer ned i en menneskelig skala, både når man ankommer, men også når man er i huset. Og det har vi gjort ved at klippe bygningen op i fire mindre huse, som så mødes her i det centrale borgertorv. Bag mig her kommer blandt andet til at ligge en kantine til kommunens medarbejdere. Der kommer en stor del af det nye mødecenter, som ligger her i stuen bag.
Og så vil tandplejen ligge på første sal. Over i nabobygningen, der kommer genoptræning og rehabilitering til at ligge. Og i den sidste del her bliver der blandt andet hjemmepleje og sundhedspleje, som lokaliseret her den tredje bygning sammen med en åbningsindsats også. Når nogle af jer måske begynder at blive nye medarbejdere, vi håber på, at det hus, vi kommer til at følge hjem i, når I ankommer, og et landskab, som vi også får lyst til at bruge og se som en naturlig forlængelse af os. Så tak for taletiden, og tak lige for. Tak for mig.